tak skal du have. Det er farligt. Eller fordi der står her i aktuelt en fin overskrift, blind faldt i elevatorskakt. Men der står også, at hospitalsdirektøren slår fast, ulykken får ikke konsekvenser for elevatoren. Nå, det mangler det bare. Ja, man har jo direktøren. Hvis der var nogen, der skulle have konsekvenser. Her er en overskrift, der virkelig stinker. 350.000 danskere børster aldrig tænder. Ja. Her er også en anden en, som må interessere dig. Den handler om, at nye talenter udsættes for kniv og gaffel. Hvor er det henne? Ja. Er det noget, jeg kan være med i? Så? Er det noget, du kan være med i? Det foregår på Søpavillonen i København. Midt i hverdagens ro, selvom egne strømmer, ser jeg kun himlens blå. Ja, det er dørene blev åbnet for de unge og uprøvede, da restaurant Søpavillonen i København 3 tirsdage i februar stillede scenen til rådighed for nye talenter. Et par hundrede mennesker ventede i salen, og der var både nervøsitet og lampefeber i kunstnergarderoben før showet start. Nogle af talenterne var helt uprøvede, andre havde gjort deres første erfaringer på de skrå brædder. Men alle var udvalgt efter forudgående prøver, og det hele var sat i scene af entertaineren Simon Rosenbaum. Vi glæder os til at vise en hel masse talenter for dem, og vi håber, de tager rigtig varmt og godt imod dem. Det går i aften, tror du, folk tager det? Ja, selvfølgelig. Nej, jeg er ikke nervøs for det, men jeg er spændt på det. Hvis jeg tror, at man er nervøs for det, så glemmer man helt at komme med et bud på det, man skal lave, ikke? Har du nogen i salen, som du er sikker på at klapper? Nej, men jeg har min mand. Den første solist, vi skal møde her, det er en pige. Her kommer Nina Thorsson. Lille Marquis, en mand som dig, der fatter fejle kan. Jeg vil måne vil til bedre til, når folk de skal se an. Vil han se, hvor vi var, hvor vi var. En fodsort i min mor, en min hår. Min tølje på sin næsen, min tølje og min fosen. Hos tjenestepiger finder de dog ikke det. Hos tjenestepiger finder de dog ikke. Altså grund til, at jeg synger operatte, det er for at vise, at min stemme kan, ikke? Simpelthen, ikke? Hvad drømmer du om, hvis du skulle være helt ubeskeden? Jeg har to ønsker. Enten at komme, du faster sig i operakoret, jeg er assistent i øjeblikket. Eller også at komme til at arbejde på Oslobord som entertainer. Fordi jeg har arbejdet med noget andet før. De var også lige ved at tage en, altså. Så. Det er to ret forskellige ting. Ja, det er det faktisk. I would really like some hamburgers and some coke now, but never mind. You're so young and beautiful, and I love you so. Your smile, your kiss, your lovely lips gives me your life. So take this hand and hold me close and kiss me tenderly. Then you'll know forevermore you're beautiful to me. Da jeg var 12 år, der kom jeg til en haveforeningsfest ude i Ballerup. Og
der fandt jeg sådan set ud af, at folk de kunne godt lide min type musik og min stemme og så videre, og folk de klappede og ville have ekstra nummer og sådan noget der. Og så gik det sådan set op for mig, det var kun musik og ikke andet. Og jeg har heller aldrig været forfærdelig dygtig i skolen, men, og det er kun fordi, jeg har musik i hovedet. Og da min nye fyr, han sagde til mig, fra nu af vil herpes altid være en del af vores sexliv. Hvad tror du, han mener med det? Wow, det er sikkert en eller anden lækker græsk fyr, han har tænkt sig at overraske dig med. Nej, det tror jeg nu ikke. Nej, for han kommer fra et ægteskab, hvor hustruen var dame med stor D, du ved, villa, bil, gal, ansigtsløftning. Ja, det sidste klarer hun ført fint selv ved at komme i vejen for en af hans golfkugler. Men det, der fyldte mest, da han flyttede ind, det var forsikringer. Kaskoforsikring, bilforsikring, tyveriforsikring, bankforsikring, pensionforsikring. Og her forleden dag stod han på dørtærskel med polisen til vores nye orgasmeforsikring. Ja, så hver gang jeg ikke kommer, kommer Hafnia med hånden og 10.000 kroner. Så hvad om du gjorde det med din mor, og det var skønt. Tilbage hvor du kom fra og frem og tilbage igen. Hvad om du gjorde det med din mor, og det var skønt. Tilbage hvor du kom fra og frem og tilbage igen. Ja, det er, hvad vi kalder en vild underlivshumor, men altså, det er sådan, det de synes meget sjovt. Vi er meget sjove, ja, vi er faktisk så sjove, at vi kan få penge for at være sjove. Men det er da også nemmere at være sjov, når man kan få det betalt. Vi er temmelig sjove, skal vi sige det selv. Så faktisk kan man sige, at det er et fyrtårn. Vi er Onkel Dum og Bananerne. Min baggrund er, at jeg har studeret musik i 4 år på universitetet, og så kom jeg ind på operaskolen i Stockholm, hvor jeg gik i 3 år, og så kom jeg hjem, og så blev jeg gift, og så fik jeg 1 barn, og så fik jeg 1 barn til, og nu er jeg også begyndt at synge. Er der nogen af dem, du har med her i aften, som ender som de helt store stjerner? Det er der højst sandsynligt, og også de næste gange, så ses vi deroppe. Søpavillonen genoptager amatøraftenerne allerede nu på tirsdag og igen den 24. marts og den 7. april. Så hvis du, Mik, eller nogen af